Held du da. Hvem er det, der er her på telefonen? Ja, hej, det er Kenneth. Hej, Kenneth. Hej, Kenneth. Hej. Du lyder som en frisk fyr. Jamen, det er jeg sgu også. Det er godt at høre. Hvad kan vi hjælpe dig med? Jamen, jeg vil sgu gerne fri til min kæreste, og hun har stillet nogle helt specielle krav til det der frieri, hvis hun skulle sige ja. Fordi hun har aldrig været gift. Og hvad er det for nogle krav, Kenneth? Hun vil have 4 sorte panter, og hun vil have den fedeste ring, og det skal gøres utraditionelt. Og det er derfor, du ringer til os, eller? Ja, fordi det er sgu da utraditionelt og fri i radioen, og de 4 panter, dem har jeg at skaffe, og ringen, den er også på beding, ikke? Og det er godt, fordi ring og panter, det kan vi altså ikke hjælpe med. Nej, det kan vi altså ikke. Nej, men jeg har en guldsmed, og så har jeg en ven, der har et cirkus. Sådan der. Ja, fordi vi har en løvemor herinde, men det er jo ikke helt kattedyr nok. Nej. Men jeg tror også, at konkurrenter, de er ikke velkomne på banen. Okay. Nej, det er sådan, det er. Men Kenneth, prøv at høre her. Det vi gør, det er, så ringer vi op til hende nu. Er hun har træffet på telefon nu, eller hvad? Ja, det tror jeg. Okay. Hun er på arbejde. Så stik os lige hendes telefonnummer. 51 03 Godt, okay. Og hvad hedder... Nu får jeg sommerfugle i maven. Ja, det kan jeg da godt forstå. Hvad hedder hun det, vi slet ikke har fået det? Susanne Lukhav Jensen. Jeg elsker Susanne. Gud, hvor spændende. Jeg bliver helt rørt nu. Vil du gifte dig med mig? Så køber jeg 4 panterrøg og deler dem med dig. Nej, jeg har sgu da ikke købt dem. Jeg skal bare låne dem. Kenneth, nu ringer vi til hende. Sanna? Hej. Hej. Vi mødtes i byen her forleden. Kan du huske det? Nej, det tror jeg ikke lige på. Susanne, det passer ikke. Det er fra morgenholdet Gonova på Nova FM. Godmorgen. Godmorgen. Hvordan går det? Det går da fint. Du er ret vild med... har I det? Ja, vi har det skønt. Vi har hørt noget om, at du er ret vild med panter. Ja, det er. Ja. Vi har en fyr hængende på telefonen, som måske kan hjælpe dig med nogle panter. Så der kan hjælpe mig, når man... Ej, så I bedst for mig, eller Pernille? Nej, overhovedet ikke. Big time. Kenneth, hvad er det her handler om? Ej, skat for fanden. Ved du, hvem Kenneth er? Det er ham, der laver kaffe til dig om morgenen, vasker dit tøj og redder seng. Jeg laver Bulgarien toast til mig, og bærer min banankage, og ruller mit sengetøj. Ja. Nice. Og hvad så? Jeg tænkte på, hvis jeg tager min grimmeste skjorte og mine natbukser på, og kommer gående i min kajaksalater, med en dobbeltrejse til Bornholm, ikke? Vil du så gifte dig med mig? Det ved du, jeg vil. Selvfølgelig vil jeg det. Yes! Sådan, Kenneth! Den er i hus! Wow! Hvor er det fedt, mand! Hvor var det romantisk. Sidder du og tyder lidt? Jeg sidder og piver lidt hen. Nu hele Danmark er vidne til, at Kenneth han lige har været på knæ i radioen. Hvor er det i år? Jeg har været på albuer, mand. På albuerne. Okay, pas på din armskat. Den ene er skæv. Nå, men fedt. Kæmpe tillykke, mand. Det bliver super. Ja, Tak da. Vi glæder os til festen. Ja, vi glæder så meget til at høre, hvordan det kommer men til at det er så på Phuket den 3. november. Jamen, jeg regner med, at vi er inviteret, når vi nu har været med indover. Det er I også. Vi sender live fra Phuket Det er den dag. super. Held og lykke med det. Mange tak. Gonova FM. Med mig, Britt Vingsø, Lars Johansson og Anders